sindssygt koldt, og vi er ude at hamstre. Isvinteren er lige om hjørnet, alle ved det. Gær. Det er uundværligt. Men det vigtigste er vel at vise andre, at man ikke hamster. Det skal gå så hurtigt, at folk ikke kan se. It's cute. Hvordan handler du? Okay. Det er, hvad du får. Det gør det simpelthen ikke.